Denne lange regn af Else Nørvig. Denne lange regn mellem de forladte træer. Stemmer forsvandt, latter forstummet. For længst er ungdommen løbet hastigt i læ i det nærmeste hus. Denne blanke regn over det forblæste krat. Sindet er tomt, hjertet har tiget. Forvandlet til saltstøtte er det. Næsten forvitret og nedbrudt til støv. Denne sene regn over sand og fattigt grus. Regnlyd som nu. Regn som en fylde i sindets tørre tomhed. Lyden af regnen og intet andet.